Rom. Europas fjerde mest befolkede by og centrum for noget af Europas mest fundamentale kultur, historie og religion. Roms centrale rolle i verdenshistorie har på mange måder gjort byen til den eftertragtede turistattraktion, som den er i dag. Verdenskendte arkitekter har igennem tiden prydet byen med dekorerede bygninger, monumenter og symboler, som udsender et budskab om harmoni og stabilitet. Men er Roms storslåede ydre virkelig et udtryk for det reelle Rom? Eller fungerer den blot som en facade for den underliggende og dystre sandhed, der gemmer sig i byens historie? I forbindelse med, at Via dell'Imperia blev bygget, som var den 28. oktober i 1932 på Mussolinis 10-årsdag, var formålet at genskabe Roms storhed og atter bringe Rom ind i det europæiske rampelys. Vejen var en hyldest til det gamle Rom, men blev anlagt på de gamle ruiner, hvilket medførte, at oldgamle historiske genstande blev ødelagt. Via dell'Imperia blev lokaliseret, således at den førte hen til Colosseum, hvilket sendte det ønskede budskab om Roms storhed og et nyt romerrige. Colosseum er et meget stort monument. Det blev bestilt og bygget under kejser Vespasian mellem år 70 og 76 efter vores tidsregning. Hans søn Titus gjorde det færdigt i år 80 efter vores tidsregning og fejrede dette med åbningen med spil og lege i 100 dage. Bygningen er 50 meter høj, 185 meter lang og med en elliptisk omkreds på 527 meter. Formålet med Colosseum var blandt andet underholdning med forestillinger både til almindelige koncerter og gladiator og dyrekampe. Ifølge romerne var intet for helligt til at blive slagtet i Colosseum. Momentet er bygget med alle datidens arkitektoniske finesser. Der blev anlagt buer og hvælvinger for at gøre den store, tunge bygning stabil, men samtidig kunstnerisk let. Selve bygningen er bygget af cement og tuf med en teglstensbeklædning. Facaden er beklædt med det hvide travertinermarmor, og burene omkranses af pilastre, altså halvsøjler. Størrelsen på Colosseum er med til at vise den magt, der var i Rom, da kejserne ville vise, at de var store og magtfulde, igennem blandt andet store bygningsværker som Colosseum. Sankt Peterskirken blev indviet i 1626. Den er 210 meter lang og 153 meter høj. Monumentet viser symmetri og især storhed. Den udtrykker pavens selvforståelse, da paven mente, han var magtfuld. Pavens magt og modreformation ses tydeligt igennem Sankt Peterskirken, da det er et stort monument, der blev netop opført monumenter, søjler og statuer for at fremme sin magt. Dens kendetegn er overdådig udsmykning, bevægelse, buede linjer, enorme bygninger, søjler over flere etager, kontraster, illusioner og en dramatisk brug af lys. Søjlerne fører ind imod kirken for at vise, at vi er store og prægtige, og at man skal herind, man skal blive en del af kirken. Altså man drager sig ind. Bygningerne får buede, bevægede linjer og flader, fremspringende og tilbagetrukne bygningsdele. Søjlerne står for eksempel frit som helsøjler i stedet for at være en del af muren som halvsøjle. På den måde inddrager bygningen mere af rummet. Modsat renæssancens regelmæssige symmetriske opbygning, samler bygningen sig nu om midten, hvor den er særligt overdådigt udsmykket.
Reformationens formål var at give et billede af en overvældende, storslået og magtfuld katolsk kirke. Bygningsværket er jo egentlig et billede på alt det kirken gerne vil fremstå som.